du da? Sover du ikke? Jeg våger og venter. Ja. Tilbringer hele dit liv med at våge og vente. Jeg er så lykkelig, Michael. Er du? Hvorfor? Fordi vi har hinanden. Hmm. For netop nu behøver tusinder af mænd og kvinder hinanden. Ja. Vi er en stor maskulon. Vi er en stor hær, der bare ligger og venter på, at det snart skal blive lyst. Den dag kommer snart. Ja, den dag kommer snart. Og så skal vi hilse på alle vores kammerater i de undertrykte lande. Og vi vil slet ikke føle os fremmede. Nej, for vi er jo knyttet til hinanden. Vi har jo kæmpet på den samme side i alle disse år. Synes du, jeg er en dum pige? Jeg synes, du er en klog pige. Også når jeg siger noget dumt. Du siger aldrig noget, som jeg ikke bryder mig om at høre. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skulle gøre uden dig. Kan du huske første gang, vi træffede hinanden? Ja, det kan jeg. Mm. Det var til professor Sukovs foredrag. Ja. Stod og lå og klappede i hænderne. Ja, og fyldpen. Ja, tak, som du røg ud af hånden på mig. Jamen, du fik den da igen. Du så så komisk ud, da du kom løbende efter mig. Ja, tak, jeg stod der og snappede efter vejr. Jeg var så forpustet at løbe. Og så sagde du, er det dem med fyldepinden? Ja, for jeg vidste jo ikke, hvad du hed. Du så så morsom ud, da du halede fyldepinden op af lommen og sagde, værsgo, den må de beholde. Ja. Og så lå du. Så jeg synes, at hele den gamle, forslidte jord blev lys og stor. Michael, tror du, at andre mennesker kan elske hinanden lige så højt, som vi gør? Nej, selvfølgelig ikke. Michael? Jamen? Hvad holder du mest af hos mig?